Og nu ved jeg, at vi kan stille ud, Sofus. Det kan vi jo. Nej, ja. Hvis jeg kunne tage den, må jeg godt tage lidt advarselstjeneste, og kunne høre en lydbog. Og hvad med den fil, den der vil ligge der? Nej. Godt, Henne. Hvor har du det? Jeg har det ikke. Det er det gode ved at holde kamera, så vi ikke tager billeder af dig. Det er nemlig det. Nå. De er kørt efter kul. Du er gået helt bananas med den tape nu. Det skal ud og stå på den anden side, hvor man ikke kan se. Jeg vil vente til et stykke mere. Det var jo ikke helt til, at jeg tænkte, at det skal gå om. Ja, lige præcis. Inden festen er slut, så vi har noget brændt. Jo, det er jo senere, laver vi den der. Drengene er lige kørt op efter kul. Mere kul. Stille og roligt.